filmen. Jeg kan sige det som mor. Jeg kan sige En halv bøtte med peberrodssalat. Det kommer sikkert kun til at gøre lidt ondt. Skal jeg prøve noget? Ja, prøv at give mig. Hold op. Det er skægt. Det er skægt. Det trækker tårer. Det trænger til hårdt til at grave. Det var skægt.